Hej, kæreste du, og velkommen til. Jeg hedder Sanne, og jeg har før i tiden lavet rigtig, rigtig mange af de her videoer inde på YouTube, hvor jeg går igennem med alt det, som kommer deroppe fra universet. Og spørger du mig, om år 2023 har været et nemt år, så er svaret nej. Nej, det har det ikke. For 2023 for nordmændene er et syver år. 2023 giver 7. Men det har ikke kun været et psykens år for dig eller mig. For det har også været et psykens år for hele planeten. For alle mennesker. For alle verdens styre, såvel som for verdens herre dømmet. De få, der sidder op på toppen. De bliver også mere og mere afsløret for hver dag. Så du skal lidt tænke på filmen Matrix med de her mennesker, som ligger i de her små pots og ligger og sover, og så bliver de vækket til live til det her kaos. Aldrig har så mange mennesker verden over været vågnet op som i år, hvad enten man vil det eller ej. Så tænker du, Sanne, hvad er der med din stemme? Om den er ikke kommet helt tilbage nu. Du kan høre på min næse, der sidder snot i hornet, og det skal jeg nok vende tilbage til lige om lidt. Inden jeg fortæller dig noget mere omkring alt det, der foregår, og hvorfor, og hvad meningen med galskaben har været og er. Jeg har lige en ørering. Der tror jeg, den kommer. Der. Au. Jeg hedder Sanne, stifteren af hjertekriger.dk. Jeg er karmic liberator. Det betyder, at jeg kan gå ud af universet, og det kan vi reelt set alle sammen med træning, men det betyder, at jeg kan frigøre dig fra alt det, du bærer med dig, fra din slægtshistorie, din slægtskarma, alt hvad der er din fars og mors, og alt på dine forældres side igennem mange, mange, mange slægtslinjer. Jeg er shaman, jeg er alkemist, jeg er numerolog, jeg er krops- og adfærdsforandringsekspert, jeg er traumaterapeutisk behandler, jeg har været behandler for behandlere igennem 17 år. Jeg har mange titler, men mest af alt er jeg bare et fint og følsomt væsen, som jeg bliver mere og mere af, jo mere jeg rydder ud og giver slip. Og så elsker jeg at lave det, jeg laver, som er at undervise online. Bevidst overvågne mennesker, der ligesom jeg, der har en høj bevidsthed. Og kunsten er lidt at have en høj bevidsthed, vi bruger på at forandre. For ellers så har du ikke høj bevidsthed, så har du lav bevidsthed. Kunsten er at vide, at vi har en høj bevidsthed, vi bruger på at forandre og slippe det, vi skal slippe af gamle psykiske ar og traumer og svigt og overgreb. For vi har ikke høj bevidsthed overhovedet, hvis vi ved det hele, men intet har gjort ved det. Og det er det opgør, universet forsøger at tage med os alle sammen i de her år, at vi kan ikke være i verden på den gamle måde. For verden er uddateret, den gamle måde, at verden har fungeret på. Jeg tror godt, at du ved, at verden er maskulin, skabt af mænd til mænd. Og den verden har været uddateret og forældet og reelt set også forgældet igennem flere årtier. Lige omkring to årtier. Det passer jo også med år 2000, hvor vi gik over i den feminine æra fuldstændig. Jeg skal lige have drukket noget vand. Hvad drikker jeg? Jeg drikker Lapacho-te, jeg lige har kogt. Og resten er alkaline, altså basisk granter vand, som jeg også har filtreret igennem vandhanen med sådan en speciel filter, to store kulfilter, for ikke at få en masse parasitter ind. Både det er parasitten, men vi får også parasitter ind igennem vandet, og vi får ikke mindst også, og hvad hedder det nu med landmændene, de sprøjter med pesticider, det var svært at adskille de to, pesticider og parasitter, og alle de andre tungmetaller, vi også får, når vi drikker vand. Og når jeg nu drikker rigtig, rigtig mange liter vand hver dag, så er det vigtigt, at det vand, jeg drikker, både er filtreret, det er basisk, og det er også løftet med blandt andet lidt salt i det vand, jeg drikker. Jeg drikker Celtic salt, som hende her Barbara O'Neill inspirerer os til at gøre, så vi ikke bare skyller alting igennem. Jeg hører lige, hvad de har at sige til dig og mig.
Det her har i høj grad været et år, som, hvor skeletterne er væltet ud af skabet, og det er der en grund til. Fordi syvtallet for 2023, jeg ser alle år som sådan en cirkel, som en form for kredsløb. Så lige om lidt, så går vi ind i 2024, 2024, og det er et 8-tal. Så for mig, når jeg lukker øjnene og kigger på et år, så ser jeg sådan en cirkel, lidt ligesom sådan en racerbane eller en cykelbane. Der er det godt nok mere oval, at der ligger januar, der ligger september, og der ligger de forskellige måneder. Og 2023 er et 7-tal for Neptun. Jeg er kaldæisk numerolog, og 7-tal kalder vi tallet, der resonerer med havguden Poseidon. Det er tallet, der repræsenterer vores underbevidsthed, såvel som vores psyke, men også lidelse, død og smerte. Fordi der er meget smerte i det tal. Når jeg så siger, at skeletterne i det her år har væltet ud af skabet, så er det hos vores korrupte politikere, eller måske mere i udlandet, men også af danskerne. Flere og flere danskere får øjnene op for, hvilken politiker vi har valgt som statsminister. Det er ikke naboen, der har valgt vedkommende hende som statsminister. Det er dig og mig på forskellig vis. Så vi har alle en andel i at placere vores bitte rumper ved de der stemmeurner, tror jeg det hedder, når det er, der skal stemmes. Og det var fandme et højt stemmetal, der gjorde, at hun vandt, på trods af, at vi var mange, der valgte ikke at stemme på hende. Det er som om, at der er noget i Danmark, der ikke længere hænger sammen. Og det gælder for hele verden, og det er en stor del af årets budskab, at det hele skal falde sammen og blive ved med at falde sammen og kollapse til lige så stille. Den nye verden begynder at folde sig ud. Forme sig ud, får jeg at vide, og både folde sig ud. Den nye verden begynder at folde sig ud, og begynder så at forme sig. Så det hele er ligesom det skal være. Men husk nu, at du skal have fokus på den opbyggende verden, den helende verden, den lyse verden, den opløftende verden, den feminine, kvindelige og kærlige verden, uanset om du er mand eller kvinde. Så længe du er på den gamle maskuline frekvens, mand som kvinde, så er du med til at ødelægge verden. Fordi du ødelægger dig selv ved at være i verden på den gamle måde. Så vi skal være på en ny måde i verden og i livet og med os selv i hver vores liv, hvor vi er medskaber af en ny og bedre tid for os selv og for andre. Og en af grundene til, at jeg renser ud, jeg bruger helst ikke ordet SYG, det er, at jeg har kæmpet for nogle mennesker i nogle år, som ikke har givet at kæmpe dem selv, og har orket at kæmpe for dem selv, og ikke har lyst til at være medskaber af en ny og bedre tid, hverken for dem selv eller for andre. Og det har været hårdt for mig at erkende, at så må jeg give slip på de mennesker, men når jeg så giver slip på dem, så er der også noget, jeg skal give slip på inde i mig selv. Og derfor renser jeg så ud i gammelt, og det er næsten 2 uger nu, og jeg bliver ved med at have noget med nakken, og snotten kan du høre, og hvis jeg gør sådan her, så lægger der bare snot inde bagved, så jeg drikker masser af urtete, det gør jeg nu altid alligevel, men jeg har skruet op for urtepensil, jeg har skruet op for, ja, det tror jeg skal gøre også, alt det andet, vitaminer og mineraler, men også ekstra frugt og grønt, og jeg bruger lidt ekstra opmærksomhed på faktisk at skylle og rense mine grøntsager, og mine frugter, for at leve endnu mere rent. Fordi jo renere du og jeg lever og spiser, desto mere renser vi vores psyke. Psyken, det er her mavegangen, du har 2 ord på en gang. Det var det mavemunden, det er mavesækken, maven, hele maveregionen er indgangen til psyken. Sandsynligheden for, at du og jeg dør af et stik i hjertet, eller at vi dør af et stik i tarmene, jamen vi dør altså større sandsynlighed af et stik i maven, fordi at det, der kommer ud af vores mavetarmsystem, jo er gift. Det er giftstoffer. Hvorimod vi godt kan højst sandsynligt overleve med et stik i hjertet. Og så er det også svært at penetrere et hjerte med de her flotte ribben, vi har siddet her. Men det var en helt anden snak. Men så længe du og jeg er i verden på den gamle måde, den maskuline måde, den isolerende måde, den afskårede måde, den opdelende måde, den kritiske måde, den forulæmpende måde, den modbydelige måde, den hævngærige måde, altså den måde, hvor du også er
Så kan man sige, hvad er traumeadfærd? Traumeadfærd er maskulin adfærd, fordi det er overlevelsesadfærd. Og det er det, du er ikke højbevidst, og du er heller ikke bevidst, og du er heller ikke åben, og du er heller ikke spirituel, hvis du ved det hele, men intet gør for at få det godt. Og jeg ved godt, det er hårdt sagt, men det er sandheden, og sandheden gør ondt. Også på mig, der er blevet SYG, men det er jeg ikke, jeg renser ud, jeg giver slip på det sygelige i mig selv, på mine egne psykiske gamle sår. Mig, der har lavet så meget traumaterapeutisk på behandling på mig selv. Og så jeg har måttet endnu mere end ellers tage min egen medicin, og også det her år lært nye værktøjer. Hov, jeg skal lige skrive her. Der er en telefon, der ringer. Skal du se her. Sådan. Undskyld, der var lige en telefon, der ringede. Så kunsten er ikke at vide, for fuck's sake, som er spiritual bypassing, det er spirituel selvabsorberethed. Kunsten er at lære værktøjer. Kunsten er at være et værktøj. Der var den, det er det, de prøver at sige til mig. Kunsten er at være et værktøj. Du kan lære et værktøj, men du er ikke, det er ikke ens betydende, at du er dit værktøj. Og jeg ved ikke, hvor mange af vi højfrekvente, fine, gamle, gamle sjæle, der har været på alle mulige uddannelser og kurser igennem de sidste 10 år, hvor vi har tænkt, hvad laver jeg her? Hvad laver jeg på en uddannelse med mennesker, der underviser og kalder sig terapeuter, og der er certificeret i det, de laver, og er så ødelagte som mennesker. Mennesker, der hjælper andre, men uden at have hjulpet dem selv. Som ikke er kompetente nok til heller at hjælpe dem selv. Mennesker, der laver en uddannelse, mens de er psykisk ustabile, eller måske ligefrem psykisk syge, fred være med det, eller er stadigvæk dybt traumatiseret af en masse af gensidig afhængighedsmisbrug, og er ødelagte mennesker, der kører på deres elever, såvel som de bare siger, hej, jeg smutter. Fuck mine elever på uddannelsen, så kan I rende hop, fordi jeg skal mit eget, jeg skal noget nyt. Og det er lidt forkert, den her gamle måde at være i livet på, hvor man sådan lidt uansvarligt skøjter hen over tingene. Hvis der er noget, vi virkelig har skulle lære i det her år alle sammen, så er det spirituel disciplin. At være en mester i hver vores liv. At være et værktøj her hos mig. Og at du er et værktøj over hos dig, at du er et værktøj, at du er løsningsorienteret og ikke hygge, og jeg shopper lidt spiritualitet, eller jeg gemmer mig, jeg putter mig, mine traumer er for store til, at jeg kan forholde mig til noget som helst. Nej, starte det små. Jeg har været fuld af traumer. Jeg har haft PTSD, jeg har været udbrændt, jeg har haft tonsvis af allergier og fødevareintolerancer, jeg har også været på nippet til at kæmpe med kronisk træthed, lige indtil jeg så mødte Anthony Williams levestil, hvad hedder den, Medical Medium, hvor vi spiser os ud af det. Jeg har fulgt blodtype-diæten siden 2002. Jeg har fulgt skillekost, fedt for leje siden 2004. Jeg har fulgt Anthony Williams siden 2016, og intermittent fasting i efterhånden 2 år. Så når vi renser kostmæssigt, og afstriber os selv for tilsætningsstoffer, smagsstoffer, farvestoffer og den konventionelle mad, der er fuld af parasitter og tungmetaller, og der er meget lidt liv og næring i den. Og så i stedet for at spise økologisk og ren mad, så opnår vi en anden indre renhed, der gør, at vi bedre kan se os selv i øjnene. Vi går ikke rundt i livet med skyklapper på og slør for øjnene. Jeg bliver så trist, når jeg ser folk, der tager snus, eller ryger, eller sukkernarkomaner. Nu er det svært at se for mig, fordi jeg ikke er kommet på toppen endnu. Og heller ikke brænder på, så jeg kan se ordentligt. Men at vi ikke har de her blanke, tilstedeværende, glade øjne. Netop fordi, at der er snus, og cigaretter, eller alkohol, eller slik, eller alle de her tilsætningsstoffer, farvestoffer, smagsstoffer osv. i den mad, de fleste mennesker indtager. I det her år har du og jeg skulle modnes psykisk. Og det betyder, at alt det, der ikke har været modent, klar til modning eller klar til høstning, det er ligesom kommet op i vores underbevidsthed, både din og min. Mit frelse- og reddekompleks, der gerne vil gøre en forskel for en masse mennesker, har været fremme igen. Og når jeg så klipper båndet til nogle mennesker, som ikke gør mig det godt, fordi de ikke er gode for dem selv, så er jeg nødt til også at forholde mig til den del i mig. Så selvom jeg har
hele alle de her traumer op, så kommer der også i det her år noget gammelt ødelagthed og knækkethed og udmattethed og udbrændthed op igen hos os i år. Nogen i kæmpe stor uoverskuelig form, fordi du aldrig har valgt at arbejde med det her, og det er et valg. Du kan ikke sige, det har jeg ikke overskud til. Det er et freaking fucking valg. Et freaking fucking valg. Et aktivt valg, vi træffer en beslutning om. Jeg vil have det godt. Jeg må gøre det, der skal til. Jamen, jeg har ingen penge. Mm-hmm. Tror du ikke, jeg har været der, hvor jeg stod med min kroniske smerte, med gigt, med spiseforstyrrelse, med posttraumatisk stress. Jeg var udbrændt. Jeg kunne ikke være i min egen krop og i mig selv eller i verden. Jeg klarede det. Fordi hvor der er vilje, er der vej. Og den vilje, hvor der er vej, den får vi brug for lige om lidt, når vi træder ind i 2024. Jeg glemte at drikke vand. Fordi det er et karmisk. Det her år har været et karmisk nulstillingens år, og til næste år bliver det et karmisk tumulthedsår. Fordi i 2024, som er et 8-tal, 2, 0, 2, 4, det er 8, der skal alt være i balance, alt skal være aligned. Det er det øvre 8-tal for det himmelske og det jordiske i det nedre 8-tal. Det himmelske, det jordiske, det feminine, det maskuline. Det skal ligesom forenes i dig og mig. Vi kan ikke kun være i den her flagrende, feminine, spirituelle luft, luftelements verden og hygge med og shopper spiritualitet, og det skal være dejligt, det skal være godt. No freaking fucking way. Vi skal også ned i det fysiske, reelle kød. Vi skal ned i vores krop. Vi skal mestre struktur, kærlig selvdisciplin, kærlig. Man kan ikke huske nu, det kommer nok lige om lidt, men jeg skal skåle. Skål. Lapacho te. L-A-P-A-C-H-O. Og den fjerner parasitter. Så siger du, Sanne, du kan ikke have mange parasitter. Det har jeg heller ikke. Men nu hvor jeg er sløj og renser ud, så har jeg bare brug for mere. Jeg kunne reelt set, og det vil min krop gerne, det siger den lige nu, for jeg kan også se det på mine øjne. De bliver ildblå, fuldstændig klare og blanke mine øjne af celery juice. Så det vil jeg købe, og det har min krop ikke vil have i lang tid, fordi jeg har stået for åben og flosset og sårbar. Men nu er jeg er ikke ude på den anden side endnu, men det kommer lige så stille. Og hvad gør vi, du og jeg, når vi er i den her proces, hvor vi renser ud? Ikke SYG, vi renser ud. Hvad gør vi? Du skal i hvert fald ikke dø og tjekke ud og spise slik og lægge og dangdere den udelukkende. Du er også nødt til at grave ned i de sår, der er kommet op fra mørkets dyb. Hvad det er tristhed, sorg, ensomhed, ulykkelighed, tristhed, forbigåethed, afmagt, magtesløshed, skødesløshed, forbigåethed, forladthed, afskårethed, indre splittelse, og jeg skal give dig. Og alt det der, det har jeg været nede at kigge på den sidste måned. Og det er helt okay. Du må ikke, og du kan ikke, såvel som jeg ikke må, og heller ikke kan, være i den her undvigende tilstand, hvor man sætter spejlet op, det handler om dig, det har ikke noget med mig at gøre, eller være i den her traumeadfærd, hvor man, ja igen, hvor man er strusset, hvor man gemmer sig, eller man går ud og hjælper andre, uden at have hjulpet sig selv. Vi skal i balance. Det, der har været formålet med det her år, så vi kvinder ikke kun er maskuline, men lige husker, vi er altså også feminine. Vi er kvindelige, vi er sensuelle og seksuelle væsener, men at vi ikke giver os selv væk til den første og lavest bydende, hverken i vores forretning, eller i parforholds, eller ægteskabs, eller familiemæssige henseende, men at vi bliver mere selektive. Så det har også været nogle af lektierne og læringsprocesserne i år. Vi har skulle opnå en anden spirituel modenhed, en anden spirituel ansvarlighed, en anden spirituel bevidsthed og selvansvarlighed. Spirituel modenhed, erfaring, spirituel bevidsthed og selvindsigt og selverkendelse. Vi kan ikke længere gemme os og putte os væk i den her verden. I flere år har der været så mange mennesker inden for min spirituelle branche, som har løjet og bedraget og manipuleret sig og har sagt, er du ikke en del af min tribe, så er du forkert som menneske, og
og har siddet og misbrugt folks godhed. Hvis ikke du tjener ikke flere penge, end du investerer i dig selv, og så går de her kvinder ud og gældsætter sig selv til helt op til 50 og 70.000 kroner. Penge, de aldrig får ind igen. Fordi det er ikke, og du skal da ikke arbejde med dit mindset. Det hjælper ikke en skid at arbejde med dit mindset. Det er en del af det, men dit mindset udspringer af din følelsesmæssige bevidsthed. Og det er en helt anden snak. Og alle de der fake gurus, løgner, bedragerne og manipulatorerne og alle dem, der siger, at du skal kunne det her, og så er der algoritmen, og du skal lave det her, du skal gøre det her. Det er den gamle måde at være i livet på. For det kan godt være, at vi, der har en forretning, kan nå ud og hjælpe en masse mennesker med en masse bestemte teknikker og ved at gøre det og det og det og det. Men vi er også bare mange mennesker i det her år, især sådan nogle følsomme væsener, ligesom jeg, måske du kan genkende, der er knækket og bukket under for, at du skal det, og du skal kunne det her, og du skal se sådan her ud, og det skal være sådan her. Der er en ny måde at være i verden på. Og det er den, der resonerer med din indre guddommelige essens, ikke din personlige essens, din ego-essens, din skjule, gemme, fake-essens, eller jeg skal bare være autentisk. Det er ikke noget, du kan vælge at være. Det er en tilstand, vi kan træde ind i, når vi har skrællet alt de her bananskræller og løgskræller af umodenhed, uansvarlighed, svigt, traumer osv. osv. Og stilhed. Det her år har virkelig, virkelig handlet om at komme ind til stilheden, være i stilheden, kunne favne stilheden og gå, stå og være og leve i den. At kunne være i stilheden med det, der er, det, der dukker op, det, der melder sig, det, der råber på os og kræver vores opmærksomhed. Det, jeg meget har set hos de mange, mange, mange skønne klienter, jeg har haft i år, jeg sidder ikke så godt på den her stol, men den er meget hyggelig og charmerende. Det er sådan en stol, der har plys på, og så er den sådan lidt skæv og anderledes. Det, jeg har set hos de skønne klienter, jeg har haft i år, det er, at de er bukket under for det pres, der er, som de pålægger dem selv. Fordi det er det, de tror, de skal leve op til det her, de skal kunne det her. Så det, jeg har hjulpet de her hundredvis af kvinder i år med, det er at afklæde dem og komme fri af alt det, de har haft med fra deres far og mor og mormor og morfar, farmor og farfar, deres karmiske slægtshistorie, karmiske slægtsbindinger, karmisk traumebånd. Og så er det meget interessant, fordi hele det her år har været en planetmæssig, for hele planeten, for hele universet, har det været en karmisk nulstillingsår. Og jeg går sådan stadigvæk, når jeg kigger til planeterne, fordi det kan jeg. Jeg kan også kommunikere med planeterne. Jeg kan kanalisere alt. Jeg kan kanalisere afdøde. Jeg kan kanalisere ja, både planeterne og universet og andre sfærer. Jeg kan kanalisere din slægtshistorie. Hvis du giver mig din forældres fulde navn, men det skal være fødselsnavn og fødselsdag, så kan jeg gå ud og være dem, inden de inkarnerer og kommer herned på moder jord. Jeg kan også kanalisere træer og dyre og alt muligt andet. Det er også pisselig meget. Jeg har bare hele tiden gået og spurgt, hvorfor skal hele planeten universet karmisk nulstilles? Og det er en del af det, siger de, som jeg allerede har sagt, at i år er der blevet åbnet op for nyt. For et nyt kapitel i menneskehedens udvikling. Det er det billede, jeg får, og det er det, jeg hører, de siger til mig. Der er blevet åbnet op på en ny måde, som vi ligesom har skulle. Vi har været nede i en kornsilo, du og jeg, og har skulle snige os op igennem kornet af det gamle maskuline i os selv, det gamle ødelagte, det gamle destruktive, den gamle bevidsthed. Og så har vi ligesom sådan en orm skulle kravle os op for at rejse os op på flere nye tidslinjer. Det er mange nye tidslinjer, vi i det her år har skulle hoppe op på, og for hver gang vi gør det, jeg bliver helt dårlig, mand, fordi det rammer mig så hårdt, jeg er ved at brække mig af smerte. Fordi for hver gang vi har gjort det, har kunnet det, er vi også knækket og brudt sammen i os selv. Den gamle tidslinje i os selv.
det gamle uautentiske, det forfalskede, det løgnagtige og bedrageriske og manipulerende eller krævende i os alle sammen, har skulle falde fra. Og det har fandme krævet højt mesterskab, højt niveau af lederskab, spirituelt mesterskab og lederskab og modenhed og ansvarlighed, for at det overhovedet har kunnet lade sig give sig. Og du må ikke sammenligne dig med mig, der er den her gamle mesternes mester og har undervist i spiritualitet og sensitivitet og krop og traumer og alt muligt andet i 17 år. Og du må heller ikke kigge over til alle de andre. Men du skal sørge for, at du bliver dit eget største, stærkeste, mest vigtige og betydningsfulde værktøj og ressource. At du bliver hos dig selv et mere ressourcefuldt, ansvarsfuldt, modende, bevidst menneske. Og spirituelt væsen, men ikke kun et menneske, men også det her spirituelle væsen, og ikke enten eller. Og det er det, vi skal have med os ind i 2024, at vi er både det ene, vi er også det andet. Ikke enten eller. Du kan ikke længere som kvinde være i verden og kun være maskulin, eller som mand kun være feminin. Balancen skal være fundet til, når vi kommer ind i 2024, og det er det, jeg hjælper mine skønne deltagere med i julekalenderen, der nu har kørt i 11 dage. Jeg har ikke meget mere luft at tale med, kan jeg mærke nu. Det her med den nye tidslinje. Hvis nu vi ser vores liv som et højhus, det var et godt billede. Vores liv har hidtil været et højhus. Det er synket i undergrunden, fordi vores verden er skabt og baseret på de maskuline værdier. Om at may the best man win. Alt i vores verden er skabt til mænd. Hospitalsenge, bilsæder, sofaer, stole, medicin. Ved du hvorfor vi kvinder ikke kan blive testere af medicin, hvilket også er godt? Fordi dit og mit immunforsvar som kvinde, det fluktuerer, skifter sig hele tiden i takt med vores cyklus, den ændrer sig. Vores mænd er skabt, eller vores verden er skabt af det maskuline til mænd. Den er ikke tilpasset dig og mig som kvinde. Så det gamle livsfundament er et hus fuldt af lag. Ligesom livet, det mænd og det maskuline har bygget verden op som sådan et højhus. Og det har så kollapset og kollapset og kollapset i verden og er blevet mindre. Så i det her år er der kommet nye tidslinjer, der har lagt sig ind energetisk ovenpå. Lidt ligesom vi bygger en kiksekage. Hvis ikke der er noget godt kiks imellem de her lag af chokolade, så falder det hele sammen. Så som den nye højere bevidsthed har lagt sig oven på det gamle maskuline fundament i vores verden, så knækker det gamle. Og når det sker ude i verden, med alle de her krige, med alle de her fede lækre demonstrationer og oprør og opgør, så kollapser det også inde i dig og mig. De gamle tidslinjer i dig og mig kollapser. De gamle karmiske bindinger. Alt det lort vi bærer med fra vores forældre. 75-95% af det, du er og gør, er din forældres. Så den tristhed, du bærer rundt på, den afmagt, den magtesløshed, afskårenhed, splittelse, din skepsis, 75-75% er ikke dit, det er din forældres. Det er det, vi blandt andet har lært, når vi kan accessbare, så kan vi frigøre os det fra der vores forældres. Jeg kan også gøre det via telefonen, eller når jeg er ude og holde foredrag, så frigør jeg deltagerne fra alt det, som ikke er deres eget, så de kan komme ind til deres egne essens. Så det var et meget godt billede, det her med at beskrive, hvordan det gamle er kollapset. Og der skal du og jeg så løbende kravle op, og der bliver ved med at komme nye tidslinjer til. Lidt ligesom et nyt fint edderkopsspind, der bygges op. Hele vores verden er bygget op på en sandstrand, på et falsk fundament, skabt af de her præster, der for tusindvis af år siden sagde, vi udnævner os selv til præster, vi vil styre verden, vi gør os til talere på Guds vegne. Og det vi støtter, når vi betaler skat og moms, så bliver en del af det offentlige system. Altså alt er skabt af det maskuline til mænd, af det maskuline til dem selv. Og så har vi andre bare mutfulde faldet trop at følge med, kan man sige, ikke? Så hvad har du gjort i det her år for at flytte og udvikle dig selv? Og kunne du tænke dig at række ud til mig med henblik på at lære nogle værktøjer, som gør dig mere ressourcefuld? Det behøver ikke at være så omstændigt, at du skal tage de her meget dyre, avancerede
Reiki Healing 1, 2 og 3, som kan være meget krævende og meget dyrt også. Det kan sagtens være at lære værktøjer som Access Bars. Det kan jeg dog desværre ikke selv undervise i. Nu gør jeg lige sådan her, så du bedre kan se mig. Hvis jeg kan. Hvis jeg kan. Sådan, så kan du se mig lidt bedre. I slutningen af januar starter jeg et forløb op. Det har ikke formet sig helt endnu. I det er jeg ikke helt er kommet på plads i mig selv. Men det bliver et udlevering af værktøjer til dig, så du kan forløse dig selv for store svigt og traumer og overgreb, hvilket min online forløb også hjælper dig med. Du lærer enkle værktøjer til, og nu er det det, der kommer op. Hvad gør jeg med det? Så du bliver et modent og ansvarsfuldt og ressourcefuldt, endnu mere kompetent, end du allerede er i forvejen, menneske. Der skal nyt til, når vi kommer ind i det nye år. Det har der også allerede skulle det hele det her år. Så ved du ikke, hvordan du kommer videre herfra? Ved du ikke, hvad du skal gøre? Hvor skal du starte? Hvor skal du slutte? Læg en besked herunder, eller send mig en besked inde på Instagram. Så rækker jeg ud, så kan det være, at vi kan tage en samtale, og jeg kan hjælpe dig i den rigtige retning. Pas rigtig, rigtig, rigtig godt på dig selv. Jeg håber, du har gjort også, hvad du kunne i det her år for at løfte din indre bevidsthed ved at ændre din kost og afstribe din kost. Det er en saks. Afstribe din kost for alle de her tilsætningsstoffer, smagsstoffer, konserveringsmidler og alt muligt andet. Jeg snakker og røven den går, og jeg er træt. Jeg skal ned til vandet, have noget luft og lige meditere og klire mig selv. Tak fordi du så med i dag. Det gør mig rigtig, rigtig glad. Jeg håber, at du lægger en kommentar og lad mig vide, hvad du har fået ud af den. Det kan også være, at du har lyst til at dele nogle tanker. Jeg gider ikke dit ego, jeg gider ikke dit hoved, men jeg vil gerne høre, hvad du har på hjertet. Det elsker jeg. Og så kan det være, at det giver mig inspiration til at lave en ny video. Tak fordi du så med. Jeg hedder Sanne Fikkel fra hjertekriger.dk. Namaste, kæreste du.